Den her mand er ikke en herre hvem som helst. Det er den engelske læge Edward Jenner, og i 1796 forandrede han verden. Han lavede nemlig verdens første vaccine. Og lige nu der er vacciner et kæmpe interessepunkt, fordi det er muligvis af vores bedste forsvar mod den igangværende coronapandemi. Det minder om mange andre ting, som vi også kan vaccinere imod. Virustrusler er langt fra noget nyt. Både før, under og efter Edward Jenners tid, der var viruset kopper en frygtet sygdom. Og det med god grund, for dødeligheden blandt smittede var op til 30%. Det var med andre ord en rigtig ærgerlig sygdom at få. Men der fandtes også en mildere virus, der mindede om. Den hed kokopper. Det var i mange år blevet bemærket, at personer, ofte i landbruget, der havde været smittet med kokopper, sjældent blev smittet med de dødbringende menneskekopper. Og hvis de gjorde, blev de ikke så hårdt ramt. Så okay, Edward Jenner blev kaldt for immunologiens fader. Men faktisk blev der lavet et vaccineforsøg endnu tidligere. Det var i 1774, hvor landmanden Benjamin Jesty gjorde noget drastisk. Han dyppede en nål i et inficeret sår på en kos yver, hvorefter han smurte pudset ind i små rifter på sin kones og to sønners arme. Da en ny kopperepidemi nogle senere år hærgede i området, blev hverken sønner eller hustru smittet. De var nemlig blevet immune for sygdommen. Men metoden blev altså først udbredt, da Edward Jenner senere gav det et skud. I 1796 der smurte han væske fra en kokoppersmittet malkepiges sår ind i et snit på overarmen af den 8-årige dreng James Phipps. Drengen blev syg med kokopper, og da han blev rask igen, der forsøgte Edward Jenner ganske kontroversielt at smitte ham igen med de dødelige menneskekopper. Men James Phipps blev ikke syg. Edward Jenner fortsatte sine forsøg, og metoden endte med at blive anerkendt og udbredt. Det er også en medvirkende faktor til, at vi ikke har kopper i dag, men sygdommen er blevet udryddet. Han fandt selv på navnet vaccine. Det stammer fra det latinske ord vacca, som betyder ko. Så okay, så virker det måske på papiret simpelt nok at skulle fremstille en coronavaccine. Altså, find eller fremstil en mildere udgave af viruset og giv det til mennesker. Så hvorfor kan vi ikke bare stikke nål i en coronabærende flagermus og fyre noget virus ind i os mennesker? Den sygdom, flagermusen har, er den samme sygdom, som mennesker får. Og det vil sige, at nu vil vi bare påføre sygdom i stedet for at vaccinere. En vaccines funktion er at lære kroppens immunforsvar at genkende og bekæmpe sygdomsfremkaldende mikroorganismer, som f.eks. viruser. For at få den proces i gang, skal kroppen udsættes for en lille bid af viruset. Ikke nok til at gøre syge, men nok til at vi lærer at bekæmpe den. Og det fungerer sådan her. Når vaccinen kommer ind i kroppen, bliver de små stykker virus opdaget af celler i vores immunforsvar. Immuncellerne deler sig og sender en hær af celler og proteiner, altså antistoffer, i krig mod den ubodne gæst. Når slaget er vundet, så husker immunforsvaret fjenden, og hvis viruset senere kommer tilbage, så er kroppen parat til hurtigt at sende antistoffer afsted og nedkæmpe det. Så for at lave en vaccine, skal vi altså finde ud af, hvad man skal sprøjte ind i kroppen. Altså, vi har alle de komponenter, der skal bruges. Vi kender virus, vi ved, hvordan det er bygget, men der er en del testfase for at finde ud af at formulere vaccinen på den rigtige måde. Og her findes der i grove træk fire forskellige tilgange. Levende vacciner. Her der indsprøjtes en lille dosis levende, men svækket virus eller bakterie ind i kroppen. Døde eller inaktive vacciner. Her bruges en udgave af virus eller bakterie, der er død eller på anden vis gjort inaktiv med kemikalier, stråle eller varmebehandling. Toxoide vacciner. Den metode fungerer kun til bakterier, og det virker ved at bruge de giftstoffer, der produceres af bakterien, for at forårsage sygdommen. Og så er der de gensplejsede vacciner. Her stikkes en færdig viruslignende partikel ind i folk, hvor virusets protein sidder på overfladen og kan stimulere immunsystemet. Når en vaccine så er fundet, så skal den testes. Den normale testfase for vacciner tager normalt flere år. Efter udviklingen testes den først på dyr. I fase 1, 2 og 3 testes sikkerhed og bivirkninger, og gradvist øges antallet af testpersoner. Indtil man til sidst har et statistisk bevis for, at vaccinen virker. Men den testfase, den er i tilfældet med coronavirus speedet op. På det engelske Oxford University er de for eksempel allerede begyndt at teste en vaccine på mennesker. Okay, so need a scratch. Så hvor langt er vi reelt fra at have den her coronavaccine? Hvis man ser på sådan noget som Oxford, så tror jeg på inden for et års tid, halvandet måske, at der vil de kunne levere de første produkter i større stil, man kan begynde at vaccinere folk med. Så hvornår vi får den her coronavaccine, det må tiden altså vise. Men der er ingen tvivl om, at Edward Jenners opdagelser har forandret verden. Hvis man kigger på hele verdensbilledet, så får 86% af alle verdens nyfødte børn vacciner.
vacciner er et fantastisk redskab, man kan, om man så må sige, behandle folk, inden de overhovedet bliver udsat for sygdom. Er der flere ting med coronavirus, vi skal kigge på, så skriv det ned i kommentarfeltet. Og ellers så ses vi inde på dr.dk eller her i vores næste video.